Godmorgen. En lille morgenrutine. Skal vi ikke tage den? Så vi ligesom kan komme i gang. Den her morgenrutine, den kan I tage en 3-4 gange eller mere, afhængig af hvad du har tid og hvad du har overskud. Men første gang vil jeg sige, tag en enkelt. Så vi starter nu. Så start med lige at komme helt ned og tage fat om anklerne og kigge op. Og rundt ned. Og op. Tag armen ud til siden. Og vend dem fremad. Vend dem tilbage. Vend dem fremad. Og ned og samle. Samle knæene og kom op. Ud til siden. Og rul en gang med skuldrene. Og så går vi i gang. Gå helt hen på måttens ende. Start med at tage hænderne ned og sætte i måtten. Behøver ikke at strække knæene, men have dem godt til fremme. Så tager du højre ben så langt tilbage til hovedet som muligt. Strækker dig fremad, kigger op. Strækker vejret ind. Puster ud og går tilbage. Trykker dig frem. Trækker vejret ind. Kommer ned på alle 4. Strækker godt i ryggen. Trækker mavemusklerne ind. Så tager du højre ben. Bøjet ud til den ene side. Pust ud. Trækker vejret ind til den anden. Og vi gør det 3 gange til hver side. Ind og ud. Ind og ud. Sidste gang ind og ud. Så laver vi en kat. Og kom. 3 gange op og ned. Og sidste gang. Virkelig kom ud. Så du højre hånd frem, venstre hånd tilbage. Stræk dig. Pust ud. Stræk dig. Pust ud. Stræk. Og en sidste gang. Og ned. Trækker vejret ind. Går til den anden side. Tommelfingeren vender opad. Tre gange. Og ned igen. Vender tæerne. Ruller op. Strækker jeg godt tilbage. Tager det ene ben op. Sørg for at hælen vender op mod loftet. Stræk jer lige tilbage. Ikke til siden. Lige tilbage. Og ned. Og den anden. Træk vejret ind. Lige op. Og frem. Og den sidste gang. Skub jer godt tilbage. Kom over i en planke. Kom langsomt ned. Kig op. Kom tilbage. Højre ben helt frem til hænderne imellem hænderne. Kig op. Og læg nu al vægten på højre ben. Og løft. Og stræk højre ben op. Og tag venstre ben ned i en udladning. Det var den ene side. Nu tager vi den anden. Venstre tilbage. Kigger frem. Højre tilbage. Strækker. Ned i kat. Vender tæerne. Spænder mavemusklerne op. Tager vi venstre ud til siden. Og ned. 3 gange til hver side. Kom højt op.
Og husk at bevare mavemusklerne. Sidste gang. Så runder vi ryggen, skyder maven ned i først og puster ud. Op. 3 gange, det var 1. Og sidste gang. Godt. Så strækker vi højre ben tilbage, venstre arm frem. 3 gange skal de mødes. 1, 2, 3 og ned. Højre arm frem, venstre fod tilbage. 1, 2, 3 og ned. Sætter vi tæerne ind, kommer tilbage, strækker frem. Tager vi venstre ben op, hælen, højre, venstre. Tryk jer tilbage og lige tilbage med hælene. Sidste. Kommer vi frem. Kør ned. Op. Kør tilbage. Og tag venstre ben frem. Men hænderne ellers er langt frem. Læg nu alt vægt på venstre ben. Og løft højre. Stræk højre så højt op du kan. Og tilbage. Nu har vi taget turen en gang, så nu tager vi lige en gang mere, og vi gør det hurtigere. Så vi starter her i forbøjlen. Tager højre fod tilbage, trækker vejret ind. Kigger frem. Tilbage. Kigger frem. Ned med knæene. Ret jer op. Træk mavemusklerne ind. Løfter højre ben ud til side. Bøjet knæ. 3 gange til hver side. Ind. Og pust ud. Ind. Og pust ud. Pust ud. Ind. Pust ud. Hold toningen i maven. Og ud. Så kigger vi op. Og puster ud. Kigger op. Puster ud. Og en sidste gang. Op. Og puster ud. Så tager vi højre hånd frem, venstre tilbage, lige tilbage. Og frem. Skal mødes 3 gange. Og ned. Til den anden side. Og ned. Krøller fødderne tilbage. Pusher op. Kigger frem. Tager højre ben op. Venstre ben op. 3 gange til hver side. Sådan. Kør frem i planken. Langsomt ned og op. Og kør tilbage. Tag højre ben frem. Læg vægten på højre ben. Hold hænderne nede. Stræk benet op. Og sæt det i. Du er højre side, så kører vi venstre. Trækker vejret ind. Kør venstre fod tilbage. Kigger op. Tager højre fod ned. Strækker tilbage. Kigger frem på hænderne. Sætter knæene i. Strammer mavemusklerne op. Retter ind. Tager venstre ud. 3 til hver side. Træk vejret ind, når du går ud. Og pust ud, når du sætter knæet i.
Kig op, spred ballerne. Rundt 3 gange. Så går vi frem med venstre og ind. 3 gange skal de mødes, knæk albue. Og ned. Til den anden side. Og ned. Gå tilbage på tæerne. Trykker tilbage til venstre ben op. Og ned. Stræk vejret ind. Og ud. Skift. Skift. Sidste gang op. Og ned. Gå i planke. Og langsomt ned. Gå op. Og tilbage. Top venstre fod frem. Så langt frem som muligt. Kigger lige op. Ruller ryggen. Strækker venstre ben. Hold hænderne i. Stræk højre ben så højt op som muligt. Og ned. Kom ned og sid. Og stræk jer en gang fra side til side. Og så kan I eventuelt tage den 3 gange mere. Tak for i dag.